Hej. I dag vil jeg vise dig, hvordan man bruger Biblioteksvagten, som er et sted, hvor bibliotekarer landet over sidder og svarer på dine spørgsmål, og kan finde bøger til dig, til lige det emne, du står og skal bruge. Søger her på Biblioteksvagten. Ja, åbner den her. Og det er altså super enkelt og nemt, at du simpelthen bare kan gå ind og stille et spørgsmål. For eksempel, se, hej, jeg skal skrive en opgave om landbrug. Har du eller kan du finde en bog, der jeg skal bruge? Jeg bor i Svendborg. Og så kan man skrive hernede sit navn. Og så er der også en tidsfrist på, som jeg faktisk synes er meget genial. Det handler lige om, hvor lang tid der er til, man skal aflevere sin opgave. Ja, og så bare videre kan man gøre. Eller også så kan man gå ind her og sige, find tidligere svar. Det kunne være, at der var nogen, der havde spurgt om det samme som mig. Og nu skriver jeg landbrug. Søg. Ja, der er en her, der har spurgt om Nicaraguas landbrug og økonomi. Og vi kan se her. Der er simpelthen... Der står, at man kan gå ind på europaworld.com og læse noget om det. Og det er jo meget smart det her. Og det synes jeg, I skal bruge alle sammen. Det var det for i dag.